funcionario. Y de ellas si le ven no traen y todo. Altså, hvis man skal strække ud, bare lige. Hvis man har sådan en her seng, som står her, og man så har en loft, som, hvor der er sådan en bjælke, der går ned, så kan man strække helt ud. Og helt ud, og så tilbage igen. Det er en rigtig god øvelse, fordi så får man strukket næsten alle kroppens dele ud.